Velkommen mine damer og herrer til den frie presse. Da der er noget tid siden, vi er udkommet, vil jeg først knytte en kommentar til Brexit. Brexit var et kontrolleret udmeldelse fra New World Order-globalisternes side, som kan have flere betydninger selvfølgelig. Der er to muligheder. Den ene mulighed er selvfølgelig, at man crasher den engelske økonomi, og derved skaber en uro, som vi jo også kan se med alle de her New World Order-turister, som jo er bragt ind i Europa for at foretage de her geopolitiske forandringer, som vi står overfor. Den anden mulighed er selvfølgelig også, at man nu har fået frigivet den engelske hær, som frit kan operere sammen med USA og derved også foretage sig geopolitiske forandringer udenom EU-systemet og resten af Europas samtykke. Så der er selvfølgelig flere muligheder, men man skal ikke tro, at det var en sejr for folket og friheden. Det var en helt planlagt og kontrolleret udmeldelse fra New World Order globalisternes side af England forlod EU. Ja. Så er vi videre til turisterne, som strømmer ind. De er efterhånden blevet i bedste new speak stil gemt væk, alt det uro, de foretager sig. De terrorer os, for eksempel de her overfald på vores kvinder og chikane af skolebørn, kriminalitet i dagligdagen, ja, stort set alle vegne. Det bliver jo stort set for tid efterhånden at kalde børn og unge og psykiske problemer og meget andet, så man flytter fokuset. Det er jo selvfølgelig naturligvis fra journalisternes side et velment forsøg på at undgå at skabe mere krise. Så langt, så godt. Det kan man godt forstå. Det er der ikke nogen, der ønsker, og det ønsker undertegnet bestemt heller ikke. Men sagen er bare, at når man undertrykker, hvad der reelt foregår i et land, så skaber man jo den her uro. Fordi fortielser, det skaber frustrationer, og det skaber vrede. Nu kan man jo se her på Fyn, at nu ser vi det første spadestik til, at nogen samler sig i hvad kan man sige, selvtægtsgrupper, og det er aldrig nogen farbar vej at gå den vej. Det er selvfølgelig ved demokratiske virkemidler, at vi skal have omlagt vores samfund, og ikke ved selvtægt og lignende. Men det er nøjagtigt det, New World Order globalisterne ønsker. De ønsker at skabe den her del- og hersk-konflikt, og da de vejer medierne, og ja, og det er jo ikke andet end propaganda. Man kan jo ikke kalde det nyheder. Altså det er jo fuldstændig falsk varebetegnelse at kalde det nyheder. Det har ikke noget med nyheder at gøre. Det er ren propaganda, som tyskerne vil være misundelige på at kunne udføre. Lad os sige det sådan. Men det er jo en anden historisk sidespring, og det behøver vi ikke gå ind i. Vi lever i vores samtid nu, og det er den, vi skal tage os af. Og der er selvfølgelig ingen tvivl om, at vi skal ikke acceptere, at de her New World Order-turister, de hærger, og de laver kriminalitet alle vegne. Det er fuldstændig uacceptabelt, og det bør stoppes. Og man kan undre sig over, at politiet i den sammenhæng bliver brugt til at 2-3 gange om måneden invadere Christiania ude på Christianshavn med flere hundrede mand. Det må alt andet lige være enormt ressourcekrævende. Og der er jo ingen tvivl om, at cannabis er forbudt, og det skal de jo også takle. Men er det lige nu, det er så vigtigt i forhold til, at man har utryghed og overfald på piger ved festivaler? Og ja, afskillige gange er det jo sket, at skoler er blevet invaderet, og børn er blevet tæsket. Og jeg mener, altså hele den utryghed, Danmark efterhånden er indhyllet i, det er jo ikke acceptabelt på nogen som helst måder. Men det må vi jo alle sammen til at gøre op med. Og problemet er jo, kan man sige, at vi alle sammen til dels jo får givet enten de her New World Order-turister skylden, eller bankerne, eller et eller andet. Og det er jo bankerne. Altså, kan man sige, for at lige komme ind til sagen. Altså, hele frimureriet og bankerne, det er jo dem, der skaber alt det her, og har gjort det i lang, lang tid. Og det er man altså nødt til at få sat sig ind i, fordi det er der, den reelle fjende ligger. Det er den, der skaber del- og hersk-taktikken. Det er dem, der gør det, og I bliver sgu nødt til alle sammen at se ind på det. Jeg undskylder banner, det er ikke pænt, det skal vi undgå i fremtidige udgivelser. Men for pokker, kom nu ind i kampen og kig på det. Det næste, det er det her Pokémon Go. Alle render rundt og er så fantastisk interesseret i. Sjove spil er altid sjove at spille, det har jeg også selv synes. Men man skal lige være opmærksom på, at det her spil er en decideret overvågningsværktøj, og vil i fremtiden blive brugt som stikkerværktøj. Vi har jo allerede set
kan man sige, begyndelse af til det, at politiet bruger det som kig efter denne forbryder, og man bliver ved med alle de her sejre med at trække op af, så har der nogen fundet et eller andet, dette er helt noget kriminelt via den her Pokemon Go app. Jeg vil bare sige, hold jer langt væk fra den, installer den ikke på jeres telefoner, den vil jeg ikke noget godt, og den vil ikke vores samtid og fremtid noget godt, den vil kun skabe et uhyggeligt stikker samfund. Det er virkelig, det er noget, I skal holde jer fra. Så er der jo, ja, så må vi til alle de her hoax, der foregår. München og Nice, der er ingen tvivl i min sag, at disse såkaldte terroristangreb, de har været rent fup og svind. Det er hoax, det er psyops, det er intet andet. Der vil jeg i øvrigt henvise til, at man kigger på Russian Videos og PK Truth. Jeg skal nok lægge nogle links ned under. De er fantastiske til at analysere de her hoaxes. Men tilbage til hoaxene. Hoaxene var jo filmet af lastbilen, der kører. Den bliver jo filmet af en her Richard Gudjard, som står på sin balkon på Westminster Hotel og filmer det her. Og sjovt nok, 9 dage efter, eller hvor meget det nu er, undskyld, jeg ikke lige har tjekket min dagskalender der, inden jeg udgiver min nyheder, men der er han jo så sjovt nok lige pludselig i München, og også er første mand på pletten, og god til små klip, der bliver uploadet på YouTube. Det blev så lagt ud til at starte med under noget, der hedder Red Fox 32K-kanalen, som jo ikke var hans, men senere så har han jo så taget copyright strike på det her billedmateriale, så det må jo så sige så være ham, der har udgivet det. Men hans datter var jo også med i det, i München i hvert fald. Der var hun jo, kan man sige, også i gang med at interviewe og tage billeder, og det er jo fantastisk sød familie, vi har der. Hans kone er i øvrigt tidligere Mossad, agent sikkert også nuværende, det er nok ikke noget, man holder op med at være, og hun er også nuværende medlem af Knesset. Men altså, det er ikke så vigtigt med sådan en enkelt person, der er masser, der står klar i kulissen, andet end ham, det er tilfældighedernes spil, at det lige er blevet afsløret, at han var begge steder, og ja, Bono var som end også på hjørnet og blev fjernet af tysk sikkerhedspoliti. Ja, den selv samme Bono jo, som man kan huske, hvis man kan huske lidt historisk, jo startede sådan noget Band-Aid og i forhold til de store demonstrationer, der var i England mod Margaret Thatcher, hvor man faktisk var begyndt at marchere mod London, de blev så begravet i den slags psyop. Men det er jo et normalt træk for New World Order-klubberisterne. Hvis der sker noget, de ikke kan lide, så smider de noget ekstremt i deres mediepropagandamaskine, og så glemmer alle folk om alt om alt. Og så enkelt er det altså. Man skal holde sig for de der propagandamedier og søge sin viden andre steder, bruge sin sunde fornuft, så også sin intuition, og det er sgu ikke nemt. Nu kommer jeg til at bande igen. Undskyld. Det må man ikke. Men det er altså det, I er nødt til at gøre. Få kigget ind på frimurernes anvendelse af symbolik. Det er absolut sådan, som de kommunikerer i det skjulte, og de gør grin med jer lige op i jeres åbne ansigt, og hvis I sætter jer ind i deres frimursymbolik, så vil I også opdage, at det er sådan, det foregår. Der er jo også en anden ting, man kan sige omkring de her terroristangreb, og det er jo så, at de rammer jo aldrig eliten. Det er altid folket, hvis I lægger mærke til det, og det er jo egentlig besynderligt, når man tænker over, at hvis nogen politisk vil noget mod nogen andre, så vil de jo nok angribe beslutningstagerne og ikke folket. Så det er jo kun for, at vi alle sammen skal holde sig i et frygtlimbo og acceptere stort set, hvad regeringerne trækker ned over hovedet på os. Man kan jo se på de her to events i München og Nice, hvis man ellers tør at sidde og kigge på billedmaterialet, og det kan I roligt gøre, for I ser ikke nogen mennesker blive ramt. I ser ikke noget på den måde. I ser nogle efterbilleder, hvor folk ligger på jorden og er pakket ind, så der er ikke noget farligt i at se. Der er ikke noget andet blod lige omkring, hvor de ligger. Der er ikke noget fra hjulspor. Der er ikke noget tøj, der ligger i tubrevet rundt omkring. Det er simpelthen, det er en farse at kigge på, hvis man ellers sætter sig til at kigge nøgternt på det. Og det opfordrer jeg til at gøre, fordi at der vil komme meget i den her fremtid, og undertegnet vil heller ikke altid være i stand til at skelne, om det er hoax eller sandhed, fordi naturligvis vil der også opstå frustrationer, såsom at samfundet bliver mere og mere presset til, og lovene tager til, så vil der skabes mere med uro og konflikt mellem de oprindelige befolkningsgrupper i Europa og disse såkaldte New World Order terrorister, som er brugt til den her geopolitiske forandring, som vi har set siden, ja, nærmest stort set slutningen af 2. verdenskrig, så har man jo forandret Europa, og man har
sørge for, at de oprindelige befolkninger ikke reproducerer sig selv, så de her geopolitiske forandringer går hurtigere og hurtigere. Og det sjove ved multikulturen, det er jo, at hvis man tænker lidt over den, så kan man jo prøve at spørge indianerne, om multikulturen var så fantastisk god en idé. Nej, man må nok sige, at i dag er indianerne et ekstremt mindretal i deres eget land, fuldstændig uden for indflydelse, så ja, det er lige før, det forklarer alt. Men man kan også se en anden ting, som det her multikultur, man så gerne vil. Og jeg går bestemt ind for, at jeg har frihed og lighed for alle racer, og jeg synes, at alle mennesker er smukke og dejlige og kønne fra alle steder i verden. Lad det sagt med det samme. Men hvis man... Der er jo ikke nogen hvid udvandring fra Europa til Sydamerika, til Afrika, til Asien. Det hele foregår jo ind mod Europa. Du har lokalt i Afrika og Asien selvfølgelig noget arbejdskraftbevægelse over landegrænserne, som jo man så kan sige, jamen, så er der også multikultur der. Nej, for du har ikke nogen fra andre racer, altså den europæiske race er jo ikke udvandret i stor stil til disse områder, så man har jo kun multikultur i USA og stort set Europa. Resten af verden kender ikke rigtigt til fænomenet, så der kan man tydeligt se, at det er en geopolitisk forandring, man ønsker at opnå og skabe den her kommende borgerkrig i Europa, skråstreg krig, eller hvad de nu finder på, det er ikke til at sige, desværre. Og det bliver en forfærdelig tid, men der er også en anden ting, som selvfølgelig vi skal belyst, og det er det alien hoax, de kan finde på at trække, som selv Werner von Braun advarede mod. Det kan man se med forskellige interview på YouTube. Det kan jeg også lægge nogle links til, så I kan se det. Men lad være med at tro på, der er ikke nogen aliens. Og ja, nu kommer jeg til at sige det igen. Jorden er flad som en pandekage. Og det bliver I også nødt til at sætte jer ind i. Jeg ved godt, mange har bedt mig om gennem tiderne at koncentrere dig nu om de geopolitiske forandringer og New World Order-globalisterne. Men jeg er ked af at sige det, men det her hoax, eller de har løjet om, at jordens form er, som den er, så er de i stand til at lyve om alt. Når I først får sat jer ind i, bruger jeres sunde fornuft, kigger på, jamen, hvordan kan det være, at månen og solen kan hænge i samme horisont i alle faser? Det giver ikke nogen mening i forhold til lys- og skyggeforhold, så simpelt er det. Fly, der flyver mod jordens rotationsretning, skal ikke flyve dobbelt så stærkt. Der er masser at tage fat på, og man siger, at tyngdekraften holder luften fast, men alligevel kan en sommerfugl lette. Altså, det duer ikke rigtigt, det der. Og alle teleskoper har runde linser, derfor fremstår alting rundt. Man skulle prøve at lave nogle firkantede, men undertegnet er ikke i stand til at lave teleskop, men det kan være, det kommer. Det kan være, det kommer. Men om ikke andet, så kan man jo sige, at det med den flade jord, det er jo en rent videnskabelig undersøgelse. Altså, vi i det her miljø, vi vil jo bare have undersøgt tingene videnskabeligt, hvor de andre holder fast i nogle teorier og nogle digitale fremstillinger. Det svarer jo lidt til faktisk et præsteskab, der kommer med noget udokumenteret påstanden, og så skal alle tro på dem. Men vi kan ikke lige efter gøre noget af det i forsøg. Man kan tage sådan en enkelt ting som, at du er ikke i stand til at i et forsøg, og det er jo det, der hedder videnskab, gentage noget 3 gange, og så går det fra en teori til en viden. Man kan ikke tage et solidt objekt, for eksempel, og sætte et andet solidt objekt i kredsløb om det, og fastholde det via sin tyngdekraft. Det kan ikke eftergøres i noget fysisk forsøg. Det er aldrig gjort, og det kommer ikke til at ske. Og så skulle man prøve at sætte vand på den ene, så bliver det helt sjovt. Men det så I må forstå, det er teorier. Sæt jer ind i, at jeres verden består af teorier, og tage stilling til, hvad I synes. Det er fint nok, hvis I vil bo på deres spindkugle. Jeg siger bare, så vil I gå fra sejr op til sejr op, fra hoax til hoax, for de er meget, meget dygtige til at flytte fokus konstant. Så der må jeg klart advare jer. I bliver nødt til at sætte jer ind i den flade jords virkelighed. Det er noget, man kan videnskabeligt komme frem til. Ballonopsættelse og meget andet. Der er selvfølgelig den lille forhindring, at der er den arktiske traktat, som forhindrer folk i at undersøge det, vi kalder midten og kanten. Og i øvrigt, så kan man sige, jeg vil gerne knytte en kommentar til alle de fladjordskort, der ligger derude. Der er ingen også i fladjordsmiljøet, der har en idé om, hvordan det ser ud. Vi har ikke været højt nok op. Vi vil gerne have det undersøgt. Det er forskellen mellem os. Men vi bruger det, fordi at FN-logoet jo ligner det kort. Så det er det bedste, vi har indtil videre. Sorry. Det kan vi ikke gøre noget ved, før at det videnskabeligt bliver undersøgt nærmere.
Danmark har jo så desværre fået en ny rundlov, som gør, at sådan nogle aktivister, som også først skal søge ministeriel tilladelse, og så er det jo klart, at dem, der har en anden agenda, som mig, vi får ikke lov. Men det er jo så det. Ja. Hvad har vi mere, som vi bør komme ind på i denne omgang? Der har vi vist ikke mere andet end at sige til jer, pas på jer selv og hinanden, hvor end I er. Lad være med at manøvre lorter globalisterne skabe det had til de her manøvre lorter turister, som er i vores lande. Selvfølgelig skal de ikke have lov at lave nogen form for kriminalitet, der skal der strammes op på, men hadet skal rettes til dem, som har lavet alt det her bankudvæsen. Man skal huske på, at der er tre lande tilbage i verden med egen nationalbank. Det er Nordkorea, Iran og Syrien. Og alle disse tre lande er skurkelande i medierne. Gæt selv hvorfor. Det er jo ganske enkelt, fordi at det er det sidste, de mangler i aksen. Lad være med at tro hverken, at Putin eller Trump er på nogen som helst anden side. Det er rent teater for at skabe mere uro. Trump, han har jo allerede været ude at sige, at hvis han taber sig, er valget nok rigged, ligesom med Bernie Sanders. Og igen, man planter et frø i folk til en kommende vrede, så man kan skabe en borgerkrig, hvis man ønsker det. Lad være med at gå ned ad den sti. Lad være med at følge hadets vej. I er nødt til at følge kærlighedens vej alle sammen. Og I er nødt til at sætte jer ind i, hvordan virkeligheden er. Og også, at jorden ikke snurrer rundt. Kan I nu passe på hinanden? Og tak for denne gang, og på gensyn til vores næste udgivelse, som nok skal blive lidt bedre. Tak for nu.